Yes, god aften. Så har jeg simpelthen været hjemme på tankstationen. Den er 20:07, så TV-avisen er startet nu. Jeg kan lige nå at starte TV-avisen op på replay. Så, men jeg fik to store gode franske hotdog til halv pris. Statoil sælger, de sælger brød og mad, nogle mad og sådan noget til halv pris, 1,6. Så det er godt nok min æske lakrids, men lad os give den til min gamle mor. Min gamle mor skulle have haft en tank fuld benzin her i påsken. Så det fik hun ikke, fordi jeg brugte jo pengene til legetøj og dampmaskiner og sådan noget. Sådan er lommerne fyldt af snotkrone og papir og noget. Yes, hvad smider jeg det ud? Så, servietter, jeg tager, jeg spiste de pølser der. Men jeg blev klistret ind i ketchup den her gang. Nej, det hjælper, når min mor mangler benzin til bilen. Det hjælper ikke meget hende at få en chokolade eller lakrids, når hun mangler benzin, ja. Så jeg må lige vente til min YouTube-penge kommer. Så jeg fik de der to hotdog. Så jeg købte en Coca-Cola Zero til mig her. Lad os smide den ind der. Der er noget tilbage her. Så lad os give, jeg skal ikke spise lidt lækker tips. Og lad os give det til min gamle mor, så har lidt, når hun kommer. Der er sådan after 8 til 24 kroner, jeg fik. Fik sådan 1 til 20 kroner i Netto der. Den koster så 28. Så, men det er klart, altså når hun skulle have haft benzin til bilen, så hjælper det ikke noget at få chokolade og sådan noget. Så lad os lige skifte brillerne. Må lige vælge TV-avisen på replay, men jeg skal lige ind ad døren. Så må lige lave folderen til alle de her, der skal fire videoer. Så jeg laver ikke mere videoer, jeg har lavet 40 videoer derinde. Så. Så jeg fik to franske hotdog for 39 og en cola, så det må jeg være glad for. Lad os få tasken på plads. Så skal mine sko af. Og så lukker vi bare for i dag. Jeg var så sent. Jeg var så sent gået i seng. Lad os komme i seng igen. Jeg vågner klokken 4:45 i morges og sådan noget. Så jeg har lavet 40 videoer i dag eller sådan. Så vi kan lige starte TV-avisen op 18:30 på DR1. Så vi vil spille forfra. Jeg skal først lige uploade det her. Lad os lige vælge. Det er nyheder.
live. Se forfra. Så kan jeg se tv-avisen bagefter. Så det er 6:15. Så lad os lige få uploadet alle de mange videoer her. Så lad os komme lidt ud. Så lad os bare gå i seng igen.